Nu er vi dødt. Nu er det ikke så. Ja, nu skal vi op på en anden. Ja. Vi er nogen ved hjemme. Det er en helt et, så er vi på tiden. Nu tager vi en nævnt. Men vi skal lige lade zoome. Nu må vi gerne. Nu er det tit. Så er det nervøs. Nu må vi lige vende os ved. Så ser du. Ja. Nu er det godt. Nu Hvor er det Nu har vi kraft. Nu har vi kraft. Her for op. Her for op. Snøb til. Hop til. Hop til. Hej. Nu går med. Nu går med. Det var sjovt der. Nå, det er sindssygt. Hvad er så vandt vi vel at slå her fyr. Jeg vil ikke råde dig. Jeg vil ikke råde dig. Jeg vil ikke Nå, men ellers 100. Nå, men så er det snorret, der er jo lige her, hvor er det snorret.